og velkommen til Live Eat, og her er en hurtig gennemgang i, hvordan I bruger systemet. Når I kommer ind til login-billedet, så skal I vælge jeres sprog, og I har 4 sprog, I kan vælge mellem. I har spansk, I har tysk, I har engelsk, og I har dansk. Og I skal selvfølgelig vælge dansk. Det næste, I skal gøre, det er at indtaste jeres mailadresse, og hvis I har brugt systemet før, så klikker I bare på feltet og vælger jeres mailadresse, går ned i password og taster jeres password ind. Det næste, der sker, det er, at I kommer ind i hovedmenuen, og her ser vi alle de knapper, der er. Som I så, havde jeg valgt engelsk, og så kan I igen bare vælge det rigtige sprog, hvis I glemmer at vælge. Og det gjorde jeg jo i det her tilfælde, så der kunne jeg bare vælge flaget igen. Hvis I går ned her, så kan I se alle de knapper, der er. Og der er en masse spændende ting. Der er noget, der hedder en madplan. Og det er en, der genererer en madplan for dig, alt efter de parametre, du har tastet ind på dig. Det er for eksempel alder, vægt, dit mål, din diagnose, dine allergier osv. Det samme gør sig gældende for en træningsplan. Det næste er indsæt mad, og det er selve registrering af maden. Den øverste, I ser, det er jeres kaloriebehov. Og den er lavet efter følgende parametre. Hvis jeg trykker på M heroppe, som står for menu, så kan jeg gå ind i det, der hedder indstillinger. Indstillinger er alt omkring dig. Og der kan jeg for eksempel gå ned i det, der hedder intensitet. Og hvis jeg trykker her, så skal jeg tage stilling til, hvad er min træningsintensitet. Den kan være observerende, det vil sige, at jeg laver absolut ingenting. Så kan det være let aktiv. Det er, at man går nogle ture en gang imellem. Moderat aktiv, det er, at man går en tur hver dag, og man er inde i det med at tælle skridt, eller man går i gym måske 2, maks 3 gange om ugen. Meget aktiv, det er, at du spiller badminton 3 gange om ugen, du går i gym 5 gange om ugen eller andet. Ekstra aktiv, det er næsten på professionelt niveau. Så lad os sige, at jeg er moderat aktiv. Det næste, det er, hvad er det, du træner? Jeg træner vægte, og jeg træner, lad os sige, 4 gange om ugen. Og mit mål er at træne 9 uger frem. Det er det, mit program skal køre på. Og så trykker jeg gem. Når jeg har trykket gem, så kommer der en besked, at jeg har gemt det, og jeg kommer tilbage, og som I kan se, har antallet af kalorier ændret sig. Og det er meget interessant, for den bliver beregnet efter følgende. Og der kommer en lang forklaring op her. Og så det næste, som kommer i næste video, det er, hvad er der under madplanen. Og det skal jeg nok vise jer. Så det var video nummer 1, hvordan vi bruger systemet.